Vi har aftalt, at vi ikke smider skægget før næste år. Jeg har gjort det af en simpel årsag. Det er, fordi Simone kan ikke lide skæg. Og nu rejser hun, så tænker nu skal den kraftedme have. Så nu gør jeg det. Hvor langt skal det blive så? Altså, jeg ved, hvis jeg kan holde den til Relative Awards, så har vi lidt en plan om, at vi skal barbere hinanden på scenen. Den er der vinder årets mandlige, får lov til at barbere sig. Ham den anden, han skal bare ramme rundt med det resten af livet. Med. Det bliver vokset. Det bliver vokset. Vi har olie i dag også. Hvad siger Nadia til skæg? Hun elsker skæg. Ja, hun er helt vild med det. Ish. Ej, hun kan godt lide lidt skæg, ikke så meget skæg. Ja, det er lige meget. Der er det der rygte med, der går med det uhygienisk. Det er løgn. Det passer. Jeg spiser tit af Lennys skæg, og han spiser tit af mit. Ej, hvor lækkert. Og går det ellers godt med jer? Det går fantastisk. Vi har vores forhold går pisse godt. Ja, meget fint forhold går fantastisk. Vi lever. Ja, og vi hygger os. Så går godnat til hinanden hver dag, og så går morgen, når vi starter. Ja. Vi skriver, kommer du hjem til mig og sover? Kan I ikke snart lave noget mere tv sammen? Jo, det skal vi. Det håber vi. Hvad skal det være for noget så? Det ved jeg ikke, hvad fanden vi skal. Der er jo et had til hinanden, ikke? Det vil der altid være, efter han har kopieret mig så meget. Så. Altså, det er fordi, han ikke kan lide, at jeg har vundet Paradise. Det er han ikke meget for. Jo, det kan jeg sagtens undre, det kan jeg godt. Ja. Vi skal lave noget mere tv, vi ved bare ikke lige, hvad det skal være. Ja. Måske et eller andet med, hvor vi det skal være hinanden. Noget, hvor det er helt væk, ikke? Ja, det skal være fuldstændigt. Det skal være revolutionerende, det her. Ja. Det kan være, at du skal være med, Emile. Ja, du skal med at filme også. Lenny, har du nu vandt du Paradise, som du lige sagde. Har du fået brugt alle pengene? Nej, jeg har ikke brugt alle pengene. Jeg har brugt nogle af dem. Jeg har brugt nogle af dem, der. Hvad er de så blevet brugt på? De er bare blevet brugt til det, de skulle. Altså, det var de nemmeste penge, jeg nogensinde har fået, så de skal bruges på den nemmeste måde. Fest, sprut, rejser. Og Philip. Og Philips skæg. Pleje. Det får det hele. Altså, det får olie, det får farve. Får du penge, Lenny, til det? Jeg får nogle gange nogle penge, hvis jeg lige skal ned og shoppe eller her. Tag lige 500, Philip. Køb lige noget slik med hjem. Det er rigtigt. Ja, vi betaler bare. Det er lige meget. Pisse lige meget. Vi vinder Robinson næste år, så får vi en halv million mere. Det er ligegyldigt. Kan I være med i det? Hvis vi må. Jeg vil gerne være med. Vi får hver vores ø. Det kan være fedt. Philip, du er jo faktisk aktuel i et program lige nu. Partychef for Arbejde. Hvordan synes du, det går med at se dig selv i programmet? Altså, det er det første program, jeg har set med mig, hvor jeg har det så tårkrummende over mig selv. Altså, det er en lidt uvant situation, men jeg synes, det går godt. Folk har taget godt imod det. Jeg synes, det er meget sjovt. Det er det. Hvordan var det at være afsted? Altså, var det nogle hårde uger? Det var hårdt. Og jeg er stadig ikke rigtig kommet mig over det. Det er en traumatiserende oplevelse, det der. Hvorfor det? 3 uger med folk, der hele tiden siger, bund, drik, fyr den af! Det gør rigtig ondt. Jeg har prøvet meget i mit liv, ikke? Men det der, det kombinerede. Det var stressfaktor. Ej. Du skal ikke være det igen næste år? Jo, måske skiguide. Det er sæson 2. Skiguide i Val Thorens. Der kommer jeg. Ja, der vil du gerne være med. Der tager jeg med. Tak. Er det rent faktisk noget, der kommer til at ske? Nej. Du ved udmærket godt, som vi også gør med. Nu er den kastet. Sådan må man ikke sige. Nu er den kastet. Det kan godt. Men om ikke andet, så skal I i hvert fald gå ind på Viafree nu se. I kan swipe op lige her. Swipe op og ind og se Philips nye program på Viafree. Swipe op og få 3% gratis. Og så lige til noget alvorligt til sidst. Simone, hvordan går det med jer? Nu er hun langt væk. Det går godt. Hun er langt væk, men vi prøver at skulle holde sammen, ikke? Det er det vigtigste. Jeg elsker hende stadig, det gør jeg sgu nok også i morgen. Og om 4 år og om 10 år. Hun er der stadig. I mit hjerte, jeg elsker hende også. Hvad med Nadia? Hende elsker jeg også. Ej, bare Nadia, det går rigtig godt. Hun er i Jylland nu og fejrer sin mormors 80-års fødselsdag. Og hun har vores hund med. Så nu er der fred i København, og så kan mig og Philip være lidt sammen. Så det er hvorfor er du der, ikke? Jeg er der ikke, fordi jeg skulle her til i dag. Og så mig og Philip. Du prioriterer guldtuben i forhold til familien. Guldtuben over familie, altid. Hvor der er lys, der er jeg, så fuck familien. Tak siger jeg. Nej, nej, nej.